Jo, men som det har man her, så skal vi spille Sly Freaking Cooper. Så der, det er næste livestream. Desværre er der ingen, der er kommet på, hvilket er lidt tærende, synes jeg. Men nu har vi købt de forskellige ting, så lad os bare fortsætte uden de andre. Jeg ville have gjort det her til en interaktiv livestream, hvor folk kunne ligesom skrive til mig og sådan noget. Men af en eller anden grund, så har det ikke virket, synes jeg. Det er lidt tærende. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke om nogen... Oh shit! Jeg ved ikke om nogen har en idé til det eller sådan noget. Jeg skal se, hvor vi skal hen. Der. Der var du. Kanaljagt. Så... Ja, hvis I har nogen idéer, så sig det endelig. Det var sådan en ting, jeg fik. Åh ja, jeg har også fået den her. Sådan der. Så skal jeg se, hvor skal vi hen af. Skal den her vej? Jeg vil gerne lige prøve noget på vent. Sådan der. Hey Niklas! Hey Niklas! Okay, jeg vil gerne lige prøve noget sjovt her. Jeg vil gerne have, at han kommer over til mig, mens jeg tager den her. Så... Så her. Hallo! Oh, kom her, kom her. Kom her, Nick. Ja. Hold ham, kom. Ups. Så! Nå, okay, det virkede ikke så godt. Ifølge mine kilder har Octavio hyret banden Blue Viper Gondola til at fjerne Carmelita. Blue Vipers, de er nogle hårde bananer. Vi må nå dem, før de når hende. Hun er på vej ud på patruljering. Gangsterne kan ikke være langt væk. Jeg er på vej. Bare sørg for at have en af politibådene klar, til når jeg kommer. Den er stadig. Den blå ledning skal bare krydse den røde ledning og... Vorti! Jeg kan lide Vagnen stopper der. Jeg skyder, du styrer slag. Vagnen stopper der sådan like. Ja, yeah, der er nogen derovre. Det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Der er sådan en vagt. Mega random. Det er sjovt, der er sådan nogle små, sådan sjove ting i, i spillet. Kanalen er fyldt med skibe. Sørg for at styre udenom, ellers undskyld slag. Skyderen bliver for varm. Jeg må have nogle korte salver. Okay. Jamen altså, Sly-spillene, de er mega sjove, synes jeg personligt selv. Hvis man er til sådan stealthy platformer-agtigt, man kunne tænke på, hvad hedder det, Dishonored, bare i sådan lidt mere tegnefilms-stil, og lidt mere sådan sjov i det, så er det et spil. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke dør. Ah, stop! Okay, men jo, jeg vil så sige personligt, at Sly, det er en af mine yndlingsspil, fordi... At det er et spil, som er både sådan let at spille, men også svært på samme tid. Og at det er ret sjovt, og ligesom at man kan være, at man kan være forskellige figurer, og ja. Det er måske en dårlig grund, men igen, jeg må sige det på den måde. Altså, der er for eksempel spil som GTA og sådan noget her. Og det er nogle gode spil i sig selv også. Men Sly har sådan her unik stilart i sig. Altså, jeg har ikke set nogen andre spil have den her kategori. Altså selv Ratchet & Clank og Jak & Daxter... Au. Ups. Nå, men selv Ratchet & Clank og Jak & Daxter, de der spil der, jamen, de måler sig ikke med den her, fordi det er en helt anden genre. Og jeg har ikke set nogen andre spil, som er lignende der overhovedet. Hvis der er nogen, der kender spil lignende der, så sig det endelig, fordi jeg kender ikke nogen. Måske skulle man ikke sammenligne, hvad hedder det, GTA med det her, men... Det er bare mere min holdning til, hvordan spil er generelt. Det er mest sådan, at hey, se, vi har en zombiespil, eller for eksempel, se, vi har et sandbox-spil. Men så er der også nogle unikke nogen, som dem her, som er faktisk ret sjove. Også sjove at spille med. Især på dansk. Især fordi det er på dansk. Oh, shit, shit. Okay. We can do this, guys. Vi er gangsters. Vi er det bedste. Wow. Og det ville faktisk være fedt, hvis folk kunne dele min video ud til andre. Altså, så andre folk kunne komme ind og se med mig spille. Også mest fordi, at vi prøver at gøre det her til en interaktiv livestream, så folk sådan kan komme med deres mening omkring, eller snakke omkring, hvad de egentlig vil. Så kan de snakke omkring, hvad de vil, hvad jeg skal gøre i spillet.
Så hvis jeg har nogle forslag til, hvad jeg skal gøre i spillet, så sig det endelig. Eller prøve et eller andet i spillet, så kan I endelig sige til. Au! For satan. Okay, vi har snart nummer to her. Kom så! We can do this! Vi er John Cena! Okay, vi har ham, guys. Vi har ham! Vi smadrer ham! Like a fucking gangster! Okay, No! No! Okay, det fejlede der. Det var mega close. Mega irriterende. Okay. Det er virkelig irriterende. Okay, I kan gøre det her. I kan gøre det her, guys. Fordi at... Altså PewDiePie, han har aldrig spillet deres spil før. Det har han sikkert, men han har ikke spillet det sådan på livestream eller på YouTube. Så vi ved, at vi er bedre end ham. Det er lige meget. Vi er fuldstændig ligegyldige. Altså, okay. Jeg prøver at være bedre, men jeg er bedre end Robin Kai til det her. Okay? Vi skal være bedre end Robin Kai til det her. Så vi kan godt gøre det her. Og så rammer jeg allerede to freaking forhindringer. Okay, forhindringer. Okay, vi gør det her der. What the hell? Jeg undvæg så meget. Hvorfor hopper jeg? Jesus Christ. Okay. Så, nu har vi... Okay, vi har ikke nummer to endnu. Okay, vi gør det her, guys. Det her, det er... total koncentrationsmål. Nej! Okay. Oh my god. Okay, PewDiePie, eller Robin Kai, chair mode activated. Let's do this, fordi at nu gør vi det ordentligt. Fordi nu er der ingen, der skal forhindre mig i at tabe det. Det her. Ja, sådan der. Okay, kom så. Okay, jeg hoppede det. Eller jeg hoppede ikke, jeg skød den. Oh fuck. Sådan der, vi har ham. Okay. Okay. Shit, nej! Tag den, Blue Viper. Nej! Nej! Okay. Chill. Helvede, jeg kan ikke hoppe, fordi at der var en bro der. Okay, vi har ham. Okay. Nej! Okay, shit. Okay, nej! Please! Jeg må ikke tabe! Okay. Tak bedre, Harmon. Oh my god, nej! Ja! Oh my god, yes! Awesome! Fuck yeah! Hell yeah! Der er ingen, der er bedre end os. Dem, der er her på livestream, de er de bedste. En patrulje uden der sker noget. Smuk by, men lidt for stille efter min smag. Det er fordi, at jeg elsker dig. Jeg elsker dig, min smukke kæreste. Jeg vil gerne være sammen med dig, min ven. Jeg håber, at du forstår, at vi kun gør vores arbejde her mere svært ved at redde Carmelita. Måske, men der er jo ikke meget sjov ved at stjæle, hvis der ikke er nogen, der vil fange dig. I øvrigt har hun hjulpet os tidligere. Det, og at du har et godt øje til hende. Og jeg har et godt øje til hende. Du, jeg gemmer båden her, vi kan få brug for den senere. Hold dig fri af problemer. Ja, du er... Lol, snakker jeg bare like... Sonic, gotta go fast. Okay. Der er sikkert en ny information. Ja, der er ny information. Briefing. Ifølge disse
krypterede filer. Pumpe Octavio-tjæren under bygningens fundament væk, så han, når som helst, kan pumpe den i kanalerne. Han vil demonstrere sine destruktive evner over for Venedigs indbyggere under hans operaoptræden på karnevalets første dag. Som modsvar på denne trussel ødelægger vi først ballongerne ved at reklamere for hans optræden. Hvis ikke der kommer nogen, har han ingen grund til at sænke bygningen. Herudover har Octavio delt plantegningerne til det primære chairvakuum op i tre dele og skjult dem på lokale caféer, som han ejer. Desværre er de under konstant overvågning, så du får brug for en forklædning for at komme ind. Og så er nogle af de store Vincenetti-brød blevet indkaldt som forsikring til koncerten. Deres størrelse taget i betragtning, vil det være klogt at få lukket Carmelitas lejesoldater til at ordne dem for os. Og endelig vil vi skulle overtale Murray til at tage i felten. Hvis han har lært sig den aborimiske boldform, kan det lige være det, der skal til for at ødelægge de lokale chairbeholdere. Jo, Niklas, har du fulgt din kanal et godt stykke tid, men har faktisk tænkt på, hvad din første video var omkring? Var det vlogging sketches, eller hvad var det egentlig? Spørg nu ren interesse. Ja, lov nu skal se. To sekunder. Jo, min første video er faktisk på YouTube, du kan tjekke det ud. Det er faktisk en videoblog, hvor at jeg, hvor jeg bare sådan sagde, lavede en video omkring, Michael Jackson var død. Og det var en af de første videoer, jeg lavede. Eller det var den første video, faktisk, jeg lavede. Mener jeg. Eller før i tiden, faktisk selv før min kommentatorboy-kanal. Så var det, at jeg lavede anime-musikvideoer. Og jeg lavede nogle beatbox-videoer. Og det var sådan, like, da YouTube udkom. Hey, der er Carmelita. Lad os lige snakke med hende. Hey, Carmelita! Jeg elsker dig! Kom her, kom her. Så er det, kom her. Undskyld. Men jo, det var AMV og så du et beatbox video. Jeg er færdig med alt det. Jeg har fundet en ny vej. Den er fyldt med ro. Kom nu. Her ved der The Murray. Manden der ville gå i nævekamp med 10 banditter kun iført håndklæde. Manden der altid slog først og ikke gad stille spørgsmål bagefter. Hvor er han? Hvor er min gamle ven? Jeg beklager, Bentley. Jeg forsøgte at redde dig, men jeg var bare ikke stærk nok. Slip det, Murray. Jeg bebrejder dig intet og har aldrig gjort. Jeg har det bare skidt med at miste min ven. Hør, jeg vil gerne hjælpe dig. Du er ligesom min anden bedste ven. Der er bare det, at jeg lovede at blive her og meditere fredfyldt til det sorte vand løb klart. Godt. Hvad hvis du kunne hjælpe os stille og roligt? Du behøver ikke at slå nogen. Jeg er på. Er det fredfyldt, ødelægger jeg alt, hvad I beder mig om. What? Du har studeret den australske drømmetid. Har du sikkert lært om boldformen? Ja, klart. Første uge. Glimrende. Kom i boldform og luk hullet i ventilationsrøret. Trykket skulle kunne skyde dig op i luften. Bliv i boldformen og ødelæg tjæretønderne i byen. Vildt! Det er rigtig totalt fredfyldt. Min guru har garanteret ikke imod det. Tryk på L1-tasten for at gå i boldform. Jo. Hey, jeg er en bold. Nu vil vi spille fodbold med mig. Tryk på X-tasten, hvor du rammer for at bevare højden. Okay, let's do this. I believe I can fly. Whee! Og hvis jeg har spørgsmål, så still dem endelig, altså. Lad mig lige prøve noget her. Okay. Men jo. Jeg håber, det var svaret nok, Niklas. Jeg ved godt, det var lidt lang tid siden, jeg sagde det, men. Men jo. Sorte vand løb klart. Men det skal være lidt kryptisk, ikke? Okay, vi gør det her. Kom så, kom så. Boom! Mesterhopperen. Altså, Bugs Bunny har intet i det her. Har intet sammenligning.
Yeeha! Baby! Du vil blive rigtig god til det. Den tjæretøtte ved slet ikke, hvad der ramte den. På fredfyldt maner, naturligvis. Fredfyldt maner. Yeehoo! Boing, boing. Man kunne lave sådan en Nick og Jay-sang nu. Boing, boing. Murray's røv går op og ned. Ja, altså Greenpeace vil helt sikkert være glad for det. Men jo, man kunne lave en Nick og Jay-sang på det her, måske. Sådan like, boing, boing, hendes røv går op og ned som en fed boing. I don't know. Det er måske blevet for gammelt at snakke om Nick og Jay nu. Men jo. Jeg ved ikke, hvad folk vil have, at jeg skal gøre i den her video. Jeg ved ikke, om jeg skal lave noget sjovt for at for tiltrække for at kunne tiltrække folk. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Så jeg kunne være med til at se på det her. Det er så fedt at se dig igen. Ja, klart. Jeg har ikke glemt mine venner. Jeg spiller par med en ny hånd. Okay. Job udført, baby. Nice. Lad mig se. Jeg tror, det er Sly nu, fordi jeg tror ikke, Bentley har flere opgaver. Så lad os komme op i Sly-stil. Sly gangster-stil, okay. Okay. Hvis der er nogen, der folk er på nu, så vil jeg gerne lige spørge om, hvad for nogle missioner jeg skal tage. Skal jeg tage områdekrig, eller vagt, eller kør op og bump?